Rytteriet præsenterer fraklip fra danske filmperler. Glædelig jul, Gregers. Værsgo at sidde. Tak skal du have, Axel, og glædelig jul. Jo, tak. Englen Klein. Tak for det, Axel. Tag tøjet af. Hvad? Jeg sagde ikke noget. Jo, Axel. Du sagde... En Kleine til. Jo, tak, Axel, men hvad var det, du sagde? Sig stille, Gregers. Vi var os. Tag tøjet af. Hør. Nu sagde du det igen, Axel. Pjat. En Kleine til. Jo, tak som bydet. Glædelig jul, Gregers. Ja, tak. Glædelig jul, Axel. Du, jeg har en gave til dig. Ja, det havde du da ikke behøvet. Hold da op. Vi har da kendt hinanden så mange år nu, ikke? Værsgo. Det er da alt for meget. Tag tøjet af. Nu sagde du det igen, Axel. Hvad? Flere Kleiner? Jo, tak. Skal du ikke åbne? Jo, naturligvis. Nej. En pisk. Tag tøjet af, Gregers. Hvad? Glædelig jul. Tak, Axel, og tak for gaven. En Kleine til. Nej, tak, ja. Jeg går nu, Axel. Ja, det er nok bedst. God jul, Gregers. God jul, Axel. Tag tøjet af. Tag tøjet af. Hvad? Ingenting. Hvad? Rytteriet præsenterer fraklip fra danske filmperler. Så, Ingrid. Så er vi her. Nej, Asger, hvor er landskabet altså smukt heroppe fra udsigtspunktet. Ja, ikke sandt? Det er så dejligt at vandre sammen med dig, Asger. I lige måde, Ingrid. Vi er rigtig nok på eventyr. Nej, se kirken dernede. Den er så lille bitte. Ja, og din fars gamle gård, Søndergården, den ligner et lille stykke legetøj. Ja, det er rigtigt, Asger. Vi har det godt sammen, ikke Ingrid? Jo, nu er vi snart mand og kone. Ja, men Ingrid, der er en ting, du ikke ved om mig. Nej, søde Asger. Vi har jo kendt hinanden siden vi var børn. Jeg tror nu nok, jeg ved det meste. Ja, Ingrid, det meste, men ikke alt. Ingrid, der vokser løg på mine lår. Hvad er det, du siger? Der vokser løg på mine lår. Vokser der løg på dine lår? Ja, Ingrid, der vokser løg på mine lår. Hvorfor har du ikke sagt noget? Hvordan forklarer man, at der vokser løg på ens lår? Jeg må tale med min far, Asger. Nej, Ingrid, kan det ikke blive mellem os to? Nej, Asger, jeg ved slet ikke, hvad jeg føler for dig længere. Det hele er så forvirrende. Du må ikke gå. Jeg kan ikke gifte mig med dig, Asger. Ikke når der vokser løg på dine lår. Ingrid. Nej, Asger. Jeg må tale med min far. Farvel, Asger.